God aften og velkommen til Krydsild. På tirsdag skal det afgøres, hvem der skal sidde på de 2 grønlandske pladser i Folketinget. 4 partier har opstillet kandidater til valget, og i aften og i den næste times tid vil vi forsøge at finde ud af, hvad det er, de har at byde på. Men det er ikke kun her fra studiet, der er mulighed for at stille spørgsmål til kandidaterne. Den mulighed har I også derhjemme. Fra kl. 20.30 til kl. 21 kan I ringe ind på telefon 36 16 66 og stille jeres spørgsmål, som så vil blive besvaret i radioen i programmet Spørg kandidaterne fra kl. 21.15. Jeg skal lige gøre opmærksom på, at ligesom denne udsendelse, så er Spørg kandidaterne i aften på dansk. Partierne har i aften mulighed for hver især at stille med 2 kandidater. Så efter en halv time, så vil vi lave en hurtig udskiftning. Men her i den første halve time, der ser holdet sådan her ud. Fra Adasut er det Ellen Kristoffersen. Fra Demokraterne Palle Christiansen. Fra Siumut Ingvar Kleist. Og Julian Henningsen fra IA. Velkommen til. Punkt 1, vi skal snakke om, det er, hvem I vil pege på som statsminister. Demokrater og Adasut, de har allerede sagt, at de vil pege på en borgerlig statsminister, og fra Siumut og IA, der lyder det på en socialdemokratisk Helle Thorning-Schmidt. Og Palle, jeg vil godt starte med dig. I skrev i dag en pressemeddelelse, hvor der beskrev I sådan jeres nye drømmeregering. Det var en, der bestod af Venstre, de konservative, Radikale Venstre og Ny Alliance. Med andre ord, en som der intet havde med Dansk Folkeparti at gøre. Men hvad nu hvis resultatet på tirsdag, det bliver en borgerlig regering, som er afhængig af Dansk Folkeparti? Hvordan vil I forholde jer til det? Det vigtigste for demokraterne, det er, at den næste regering i Danmark, som jo så skal agere på hele rigsfællesskabets vejen, at det er en borgerlig regering. Det er klart, at vi så helst en regering, som havde noget indflydelse, eller som er støttet af de partier, der er hen over midten. Men det er jo klart, at en borgerlig regering er jo nødt til at finde det flertal, den nu engang kan finde. Og det er så også derfor, at det er vigtigt, at det er en stemme, der går til dem, der støtter den borgerlige blok. Fordi jo flere stemmer og jo flere mandater man får ind fra IA og Siumut, jamen jo mere tvinger du faktisk en borgerlig regering til at søge indflydelse fra Dansk Folkeparti. Så en stemme på Siumut og Inuit Ataqatigiit tvinger en borgerlig regering i armene på Dansk Folkeparti. Hvis man så derimod stemmer på demokraterne, så er det netop, at man rykker mandattallet ind imod midten, hvor det er, vi ønsker, den skal være. Men nu er det jo jer, som der vil støtte en borgerlig regering. Ja. Og hvis nu Anders Fogh på tirsdag er afhængig af Dansk Folkeparti, hvad så? Jamen så håber vi, at det bliver som parlamentarisk grundlag, og ikke at de kommer ind og får ministerposter. Fordi vi har set, at den venstre- og konservative regering, der sidder nu, har været i stand til at indgå brede forlig hen over midten, også med Socialdemokraterne. Det kunne man se, da de lavede skolereform og mange andre reformer. Der var de i stand til at lave brede forlig, så de ikke kun er afhængige af Dansk Folkeparti. Og det er den vej, vi ønsker, at de også skal gå i næste valgperiode. Hen over midten og helst væk fra Dansk Folkeparti. Hej, det er det samme i Adasut, Ellen Kristoffersen? Jamen altså, i Adasut er vi af den holdning, at vi vil stemme på Anders Fogh Rasmussen som statsminister, og vil vi stadigvæk holde fast i, at vi samarbejder med Venstre i Folketinget. Om Venstre så vælger den ene eller den anden konstellation, som Palle Christiansen fra Demokraterne lige har fremstillet, det må være op til de borgerlige partier, så frem det er dem, der får flertallet, og skulle afgøre det. Men selvfølgelig vil vi fra Grønland helt sikkert være glade for, at Dansk Folkeparti kommer ud i kulden. Men som sagt, så er det Venstre, vi samarbejder med, og ikke Dansk Folkeparti, uanset om det bliver et parlamentarisk grundlag, som det hidtil har været. Og fra Adasut, der holder vi stadigvæk fast på, at det er Venstre, uanset om det er den ene eller den anden konstellation, som vi vil samarbejde med. Men vi ser jo gerne, at Ny Alliance også får medindflydelse på den nye regeringsdannelse, i og med, at vi har følt, at nogle af de politikere, der også tegner Ny Alliance, taler meget varmt for grønlandske sager. Men som sagt, vi stemmer på Venstre. Så vidt en borgerlig statsminister i Danmark, IA og Siumut, I har meldt ud, at Helle Thorning-Schmidt vil pege på. Det var en borgerlig statsminister, Poul Schlüter, der gav færingerne deres undergrund. Det var en socialdemokratisk statsminister, Poul Nyrup, der meget pludseligt og til stor overraskelse for den menige færing stoppede deres selvstyreproces i 90'erne. Hvorfor er det, I vil have en socialdemokrat som statsminister med den tid, Grønland står i lige nu? Jeg mener, at der er brug for nytænkning, og jeg mener, at det er på tide, at man satser på større lighed til alle, både i Grønland og i Danmark, og derfor stemmer vi på Socialdemokraterne.
Helle Thorning-Schmidt til statsministerposten. Og vi skal have et solidarisk samfund, og ikke mindst en regering, der støtter Grønland i arbejdet hen imod selvstyre. Deri synes vi, at venstrefløjen har markeret sig meget stærkt i den proces. Ja, altså jeg er enig her. Lighed mellem alle, mellem flere, større lighed mellem flere, både i Danmark, men også her, altså solidaritet. Derudover så mener jeg, at det er rigtig nok, der har været de her ting, som du nævner der, men i det arbejde, vi har haft i Selvstyrekommissionen, der har vi haft ret så konstruktivt samarbejde med de mennesker, som kommer fra venstrefløjen, og de har været lidt mere åbne over for vores synspunkter, så vi er meget trygge ved Helle Thorning. Men det var på Nyrup jo også over for færingerne indtil... Jamen nu har vi prøvet det i praktisk forstand her i Selvstyrekommissionen, og Poul Nyrup er, så vidt jeg ved, ikke kandidat til statsministerposten længere. Så det var personen, og ikke partiet, tror du? Muligvis. Altså det kan jo sagtens komme frem igen, og risikoen er den samme her med en borgerlig regering. Man skal se på Poul Nyrup sagde jo også, at over for Grønland og Færøerne, at hvis vi ønsker at løsrive os, så kan vi løsrive os. Men en ting er, hvad man siger fra talerstolen. Anders Fogh har sagt det samme. Noget andet er, hvad vi oplever, når forhandlingerne går i gang. Altså Selvstyrekommissionen har kørt i 3 år, og det har jo ikke været på grund af, at vi bare kunne få, hvad vi pegede på. Altså det har været hårde forhandlinger, man har ikke bare ville give slip. Så det er lidt mere nuanceret end som så. Og når jeg så lige skal kommentere det her med Radikale Venstre, jeg har lige været inde på Radikale Venstres hjemmeside, og der står altså, at man peger på en SR-regering. Og jeg har svært ved at forestille mig, at Radikale går over til den borgerlige fløj og går imod det, man lover sine vælgere. Palle Christiansen. Det vil jo ikke være første gang, at de radikale skifter mening inden for ganske kort tid, og jeg er helt sikker på, at hvis der kommer en borgerlig regering, som vifter med et par ministerposter til de radikale venstre, så løber de over og støtter en borgerlig regering med det samme. Det har man set før, og det vil man kunne se igen. De har nogle hårde krav. Det har de ikke, når de først forhandler, det tror jeg ikke. Der vil blive stillet nogle krav fra de radikale, siger men Ingvar Clausen, Palle Christiansen. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvorfor er det i Grønlands interesse, at Anders Fogh Rasmussen kommer til at fortsætte som statsminister? Jamen, vi har jo set, at det er under Anders Fogh, at Selvstyrekommissionen rent faktisk er blevet etableret. Man har snakket om det længe fra Grønlands side, man godt vil have en Selvstyrekommission. Hvornår var det, den kom? Det var under en borgerlig regering. De har rigtig nok sagt, at hvis vi ønsker øget selvstyre, så er det på visse betingelser, og det er det, man forhandler om i Selvstyrekommissionen lige nu. Og vi mener faktisk, at det forhandlingsresultat, der er opnået nu, hvor det jo både er repræsentanter fra Landstinget og repræsentanter fra Folketinget, at man har nået til en relativt god aftale, vil jeg sige. Og det er altså noget, der er sket under en borgerlig regering. De har så også sagt, at den dag, vi ønsker selvstændighed, der kan vi også få det. Men der skal vi være opmærksom på, at der følger der altså ikke nogen penge med fra den danske stat. Og det er så der, hvor vi fra Demokraten går ind og siger, at vi vil også gerne på sigt have muligheden for, at den grønlandske befolkning kan vælge selvstændighed. Men tempoet i den proces skal ned på et niveau, hvor alle kan være med. Og det spørgsmål, det skal vi nok komme tilbage til. Nu snakker vi statsministerkandidater Ellen Kristoffersen. Hvorfor er Anders Fogh Rasmussen den bedste statsminister for Grønland? Jo, men altså, som vi flere gange har sagt fra Atassut, jamen så er det under en borgerlig regering, at Grønland opnår større resultater. Og derfor holder vi fast i at fortsætte det samarbejde, som vi hidtil har haft med Venstre. Der er mange, der siger, jamen altså, så vil det ene grønlandske mandat bare forsvinde i en dansk folketingsgruppe. Tværtimod, så vil vi gennem samarbejde i Venstre og med de borgerlige partier, og for den sags skyld andre partier, inklusiv Nordatlantisk gruppe, villige til at samarbejde for at fremme de grønlandske sager, og for den sags skyld også Selvstyrekommissionens arbejde, færdiggørelsen af Selvstyrekommissionens arbejde, vil vi fra Atassut i samarbejde med Venstre afslutte på den bedst mulige måde, og ikke mindst på ansvarlig vis. Og med det, så kommer vi jo faktisk meget naturligt videre til den næste ting, vi gerne vil snakke om, som er den nordatlantiske gruppe, for eller imod. Siumut og IA, I har jo meldt ud, at I går ind i den nordatlantiske gruppe, hvis I bliver valgt ind. Kan I kort sige, hvorfor? Minimark. Fordi man i den nordatlantiske gruppe er i stand til at samle nogle kræfter og nogle interesser. I et samarbejde med for eksempel færingerne, som vi har meget til fælles med, vi har begge to små befolkningsgrupper, vores særegne kultur. Havet betyder en stor del for vores befolkninger, og vi er lovgivningsmæssigt placeret på meget lige vilkår. Derfor har vi nogle erfaringer, vi kan lære hinanden, inspirere hinanden, og vi kan samle nogle kræfter. Når vi så går sammen, flere forskellige partier sammen,
så får man nogle ekstra gruppestøttemidler. Det vil sige, at man har råd og mulighed for at tage nogle ekstra initiativer, som man ikke ville have, hvis man stod alene. Og samtidig gør man på en måde, hvor man ikke står, om man så må sige, politisk gæld til et dansk parti. Fordi hvis man går ind i et dansk parti, så får man altså stillet lokaler, og man får de samme ting til rådighed, som hvis man havde sin egen gruppe. Men nu får man det i kraft af, at man er i samarbejde med det her andet parti. Og det er ikke helt betryggende at skulle stå i en form for politisk gæld til et parti, et dansk parti, når vores interesser kan støde hårdt mod hinanden, for eksempel som vi har set inden for de seneste måneder. Ja. Der var jo en radikal ændring, der skete i 2001, hvor IA blev stemt ind for første gang i Folketinget, og dermed blev også den nordatlantiske gruppe dannet dengang. Og vi har aldrig nogensinde hørt Grønlands stemme så tydeligt som før, og det bliver bemærket i Danmark, i Grønland og i resten af verden. Så jeg synes, det er et godt grundlag for samarbejde, og jeg synes, vi skal stå sammen, når vi fra Grønland tager ud til Folketinget og skal varetage Grønlands interesser, og vi skal ikke bare forsvinde i de danske partiers grupper. Og det er jeg ret sikker på, at der ikke er helt enighed i den anden ende af bordet, Ellen Kristoffersen, for Atassut har meldt ud, at I vil ikke i den nordatlantiske gruppe, I vil samarbejde med Venstres gruppe og være en del af den. Hvorfor ikke den nordatlantiske gruppe? Jo, men altså ved at gå ind i den nordatlantiske gruppe, så mener vi i Atassut, at alsidigheden, den grønlandske alsidige stemme forsvinder. Den bliver meget ensidig, og derfor har vi besluttet fra Atassut på et meget tidligt tidspunkt, at vi vil fortsætte i vores samarbejde med Venstre. Også fordi, at man i det samarbejde, som vi hidtil har haft med Venstre og tidligere i Folketinget, da vi var repræsenteret i Folketinget, havde muligheden for særegen selv at være i stand til at tale for Grønland. Hvorimod, når det er nordatlantisk gruppe, i forbindelse med afslutningsdebatter, i forbindelse med åbningsdebatter, jamen så er nordatlantisk gruppe det repræsenteret med én stemme. Så på den måde, der mener vi, at muligheden for at repræsentere flere på én gang, jamen den går tabt, hvis det er alle grønlandske medlemmer skal sidde i nordatlantisk gruppe. Derfor mener vi, at det er vigtigt, at for at sikre den grønlandske stemme, så er vi nødt til at sikre den alsidighed, der er netop ved, at der er repræsentanter fra hvert fløj. Og som sagt, så er der jo også andre muligheder end bare lige, nordatlantisk gruppe. Gennem samarbejde, så mener vi også, at vi kan yde indflydelse meget mere direkte gennem udvalgsarbejde, gennem gruppemøder og for den sags skyld også gennem møder med andre politikere. Så det er vores opgave som politikere i Folketinget at lobby for de grønlandske sager. Og der er det også utrolig vigtigt, at vi samarbejder, så vi er klar til at samarbejde. Det er bare et spørgsmål om de andre kandidater, enten fra IA, Siumut, om de har lyst til at samarbejde. Og det jeg føler, det er, at de allerede er afvisende. Og det er vi ked af, at de enten eller kører det fra deres side, og vi er åbne. Men Ingvar Kleist, er I afvisende over for at samarbejde med et Atassut-medlem, der er en del af Venstres gruppe? Det er simpelthen ikke rigtigt. Fra starten af valgkampen, der var Lars Miel ude med en åben hånd og sagde, lad os samarbejde. Så revurderer vi grundlaget for den nordatlantiske gruppe, tilpasser det forskellige partier, og så kan vi samarbejde. Fordi det er vigtigt, at vi står med en samlet stemme, eller eventuelt en gruppe, hvor vi har en masse ekspertise samlet gennem 6 års arbejde her. Man kan vel godt samarbejde uden at være medlem af den samme gruppe? Det kan man sagtens, men man må sige, når man er sammen i en gruppe, så er man altså noget tættere, og så kan man koordinere ting bedre. Det jeg også lige vil være med til, og jeg lige vil kommentere her, det er alsidigheden og ensidigheden i den nordatlantiske gruppe. Altså når vi har åbningsdebatter og så videre, så taler Gubik for IA, og Lars Miel taler for Siumut. De taler begge to, og det er ikke kun en af dem, der taler. Så det er simpelthen ikke rigtigt, at de kun taler, der kun er en, der taler ved åbningsdebatter. En anden ting, det er, at vi har set tidligere hen, og Siumut skal her også indrømme, at nogle af vores egne medlemmer er forsvundet til tider i de danske partier. Vi har også set det færøske medlem, de seneste færøske medlemmer, der er gået i samarbejde med danske partier, de er forsvundet. Og det eneste, de laver, det er at rose og prise den danske regering. Palle, jeg vil godt, nu bad du om ordet, så det skal du få. Jeg sidder med en artikel her, jeg har fra AG, de skrev for et år siden, og det er i forbindelse med den nordatlantiske gruppes 5-års jubilæum, hvor faktisk, altså stort set alle politikere, er det nogle danske politikere, man har spurgt, de siger,
bortset fra Venstre skal det lige siges, at med den nordatlantiske gruppe, der har de nordatlantiske stemmer fået noget mere slagkraft og blevet hørt noget mere. Og, altså faktisk, og selv Søren Espersen, som jo ellers ikke normalt er kendt for at rose grønlandske initiativer, selv han siger, at han synes bestemt, de har haft en vældig succes. Tager de politikere her fejl? Jeg skal ikke gøre mig til dommer over deres meninger, og jeg skal heller ikke stå til regnskab for, hvad de danske partier mener om den nordatlantiske gruppe. Det, som jeg skal repræsentere, det er, hvad demokraterne mener om den nordatlantiske gruppe. Og vi mener helt klart, at demokraterne ikke skal være en del af den efter det næste valg. Miningua Kleis kommer ind på, at man ved at etablere en nordatlantisk gruppe kan få et sekretariat. Men jeg kan meddele Miningua Kleis og Juliane Henningsen om, at det sekretariat, vi får stillet til rådighed hos de konservative, er langt, langt større, end man kan få i den nordatlantiske gruppe. Den pressetjeneste, vi får adgang til, er langt, langt større, end hvad man overhovedet har samlet på Grønland. Så vi kommer ind i på et meget, meget slagkraftigt hold. Og man kan så sige, at... Men kommer I også ind på et hold, der repræsenterer Grønlands meninger? Selvfølgelig, fordi hvis demokraterne er en del af de konservative, så bliver Grønlands meninger repræsenteret i Folketinget. Selvfølgelig bliver det. Fordi det, I skal huske på, det er, at når demokraterne kommer i Folketinget, så skal vi godt nok samarbejde med de konservative, men vi skal jo ikke føre konservativ politik. Vi er valgt ind som demokrater, og vi fører demokratpolitik. Og vi tror, at vi kan nå længere ved at forhandle med de regeringsbærende partier, i stedet for at isolere sig i en nordatlantisk gruppe. Fordi hvad er fakta for den nordatlantiske gruppe? Det er, at der har siddet 2 medlemmer i 6 år, og samlet har de lavet 1 beslutningsforslag. Det er bare ikke nok. Så kan det godt være, at de har haft en klar stemme, men de har ikke opnået noget som helst med den. Juliane Henningsen. Ja, jeg vil gerne slå fast, at vælgerne har i 2 omgange støttet den nordatlantiske gruppes repræsentation i Folketinget, og jeg vil også sige, at det er ikke Anders Foghs fortjeneste, at Grønlands stemme har været tydeligere. Jeg vil ikke sige, at det har ikke været et hvilket som helst partis i Danmark fortjeneste, at Grønlands stemme, Grønlands arbejde har været langt større, end det nogensinde har været. Og jeg vil også sige, at nordatlantisk gruppe har 7 medarbejdere, der kun beskæftiger sig med Grønland og Færøerne og ikke andet. Men som Palle han siger, et beslutningsforslag, og så har I udgivet et par rapporter og sådan noget. Hvad har den gruppe egentlig opnået? I de seneste 3 år, der har vi haft en selvstyrekommission, og der har Nordatlands gruppe haft et meget stort fokus på den her kommission. Gubik Kleist har haft et formandskab i en af arbejdsgrupperne, og Lars Emil Johansen har også haft formandskab i en anden arbejdsgruppe i selvstyrekommissionen, og der har desværre, Per Bertelsen har ikke haft et formandskab. Og det har altså været et noget større arbejdspres, der har været, og der har man altså benyttet sig af det sekretariat, man har til rådighed i den nordatlantiske gruppe. Så selvom man måske i de her seneste år ikke har set de store lovforslag i Folketinget, så kommer man altså med et meget, meget stort fingeraftryk på den pakke, der kommer fra selvstyrekommissionen. Palle Christiansen, en kort kommentar. Ja, for det første, så er det jo ikke den nordatlantiske gruppe. Det er jo ikke deres skyld, at selvstyrekommissionen er blevet etableret. Det er en aftale, der er lavet mellem den danske regering og det grønlandske landsstyre, og det har den nordatlantiske gruppe intet med at gøre. De har deltaget, og de har været en medspiller i den grønlandske side af delegationen. Og med hensyn til Per Bertelsen, at han ikke har haft en formandspost, det man så også lige skal huske fra selvstyrekommissionsarbejdet, det var, at da deres forhandlinger gik i hårdknude, der var det Per Bertelsen, der blev forhandlingsleder. Det var ham, der fik det resultat igennem, som lå på bordet, da der blev udskrevet valg. Og da de konservative, der begyndte at komme noget mislyd om, hvordan tingene skulle fordeles, der var det Per Bertelsen, der tog initiativ til at kontakte Bent Benson, og dagen efter, der var Per Ørum Jørgensen sat på plads. Det er sådan, demokraterne arbejder, og det er sådan, vi vil fortsætte at arbejde i Folketinget, hvis vi er så heldige at blive valgt ind efter det her valg. Jamen, I vil have hver jeres måde at gå til tingene på, forstår vi. Lad os så høre, hvordan I af hver jeres vej vil forsøge at søge indflydelse. I jeres valgmateriale, flere af jer, der lægger I op til, at danskere de skal lære noget mere om Grønland. Kan I helt kort forklare, hvordan de kanaler, I nu vil gå ud af, vil få det til at ske? Juliane, vil du starte? Ja. Jeg har foreslået, at der bliver lavet en ordning, der kaldes ambassadør for Grønland. Der vil jeg samarbejde med de grønlandske studerende og de grønlandske tilflyttere i Danmark. Meningen er, at danskerne skal have en generel højere viden om Grønland, fordi vi har fået nok af, at Grønland præsenteres ensidigt i Danmark. Og jeg mener, at danskerne fortjener et meget mere nuanceret billede, end det billede, vi ser i dag. Og jeg vil på den måde måske komme rundt i skoler, måske samarbejde med de studerende om at fortælle om Grønland, om det moderne Grønland, fordi vi får kun set det mørke side af Grønland i dag. Ellen Kristoffersen, det er også en del af Adasuts valgprogram, at
børn i danske skoler skal lære mere om Grønland. Hvordan skal det foregå? Jo, men min erfaring er, at jeg gennem det folketingsarbejde, som jeg sad i fra 98 til 2001, det er at køre foredragsvirksomhed, tage ud til folkeskoler og holde foredrag om Grønland, om levevilkårene i Grønland, og derudover generelt foredragsvirksomhed, og det kan være gennem foreningsarbejde i samarbejde med uddannelsesinstitutioner i Danmark og i samarbejde med det grønlandske huse. Derudover er det også vigtigt også at repræsentere de grønlandske kunstnere, erhvervsfolk og andre, der gerne vil på et eller andet niveau gerne vil promovere sig og gøre sig bemærket i det danske samfund. Der er det så også vigtigt, at vi også fra Atesut støtter op om de initiativer, der bliver taget herfra og gør det muligt i Danmark, eller for den sags skyld i udlandet. Og derudover er det også vigtigt for Atesut, at vi har et tæt samarbejde med Grønlands Hjemmestyres repræsentation i Danmark. Og der agter jeg at fortsætte det tætte samarbejde, jeg havde med Grønlands Hjemmestyres repræsentation med de forskellige initiativer, der bliver taget fra det offentlige Grønland, men derudover også fra de private, altså virksomheder og for den sags skyld også kunstnere. Men Danmark, de har et godt stykke over 600 folkeskoler. Hvis de alle sammen skal lære om Grønland, er det så noget, et folketingsmedlem, eventuelt i samarbejde med de studerende, overhovedet har en mulighed for at gøre, der må være noget mere? Jo, men altså, der er det jo vigtigt, at vi har netop det her tætte samarbejde med de danske partier, uanset hvilket fløj vi er i, så er det utrolig vigtigt, at vi yder indflydelse indenfra og ikke udefra. Så derfor er det jo netop, at vi fra Atesut har søgt samarbejde med Venstre, fordi det er den bedste måde, vi kan yde indflydelse på, i stedet for at vi ovenfra eller udefra blot modarbejder. Vi samarbejder. Nu er det sådan, at i Danmark, der kan man ikke tvinge skolerne til at købe et bestemt stykke skolemateriale, undervisningsmateriale. Men der har den Nordlandsgruppe haft nogle møder med folk i Undervisningsministeriet for lige netop tale om den her problematik. Og man har haft et samarbejde og nogle kontakter til nogle skolebogsforfattere. Og man har været med til at hjælpe med til, at der er et par bøger, en bog om Grønland og en bog om Færøerne, som her for nylig er blevet udgivet, som kan sælges til skolerne. Vi kan så ikke tvinge dem til at købe dem, det må de selv gøre. Men altså en anden ting, som man gør i Grønland, eller i den Nordlandsgruppe, det er at arrangere konferencer, som en stor del af pressen rapporterer om. Og der er en masse studerende og andre organisationsfolk, politikere, en masse VIP's, som lærer om Grønland på den måde. Så på den måde er man med til at give en masse viden om Grønland gennem den Nordlandsgruppe. Juliane Henningsen? Ja, jeg mener, at muligheden skal være der for dem, der gerne vil lære noget mere om Grønland. Og jeg ved for eksempel godt, at de studerende i Danmark også har snakket om den her problematik, fordi de er også trætte af, at Grønland bliver præsenteret meget ensidigt, og det vil også gerne være med, så det er meget oplagt for mig at samarbejde med de studerende, og jeg vil gerne stå til rådighed i den proces. Palle? Jamen fra demokraternes side, der vil vi jo godt have, at der er et stående tilbud til alle skoler og gymnasier om, at de kan rekvirere en grønlandsk politiker, hvis de vil have noget at vide om grønlandske forhold. Og om det er Skagen, om det er Kollund eller om det er Odense, det er fuldstændig meget. Vi skal nok komme ud, hvis de vil høre noget om Grønland. Og det vi gerne vil fortælle, det er et nuanceret billede af, hvad der i virkeligheden sker på Grønland. Nu var der den berømte udsendelse her forleden dag, som var en dokumentar, som dokumenterede en del af virkeligheden. Det var virkeligt det, vi så. Det var ikke noget, der var manipuleret. Men der sker også andre ting op, og det skal de også informeres om. Fordi det, man hører i Danmark, det er jo fra hver sin ende af skalaen. Der er en meget stor, midtersektion fra Grønland, som ingen ved noget om, hvad der sker. Og en af de gode ting, trods alt, som den nordlandske gruppe har lavet, det er netop de konferencer, der bliver holdt. Det stykke arbejde vil vi selvfølgelig fortsætte. Også sådan så, at erhvervsliv fra Danmark og resten af Europa bliver interesseret i at investere penge i Grønland, så vi bliver en del af en globaliseret verden. Men der findes jo altid risikoen for, at en skolelærer tager flugten fra Grønland ned for hylden og sætter på videoen, når børnene skal lære noget om Grønland. Ja. Helt konkret, hvilken aktiv indsats er det, man kan gå ud og gøre, for at det ikke er det, der sker? Jamen, det skal der stå dem frit for at tage den udsendelse ned, fordi det er også en del af Grønland. Vi kan ikke lukke øjnene og sige, det var for ensidigt, og det ene og det andet, som man har hørt fra venstrefløjen. Fordi det vi så, det var virkeligt. Det vi så også skal ned og fortælle, det var, at der findes faktisk nogen i Grønland, blandt andet demokraterne, der prøver at løse de problemer, vi så.
som kommer med det ene forslag efter det andet i Landstinget, men som desværre bliver nedstemt. Nu er det her jo en folketingsdebat, så den kan vi tage næste gang, vi sidder her med Ingmar. Med hensyn til den udsendelse, så vil jeg altså gerne sætte nogle spørgsmålstegn ved nogle af de tal, der kommer frem, og særligt omkring de såkaldte studerende, der flygter fra Grønland. De tal, der fremføres omkring de procentvise, hvor mange der bliver i Danmark, hvor mange der kommer tilbage, der kunne jeg godt tænke mig at se nogle årstal fra, hvornår de er fundet. Samtidig må man sige, man viser 3 studerende i den udsendelse, og den ene kommer til at rejse hjem, eller er færdiguddannet, den ene kommer til at rejse hjem i løbet af uddannelsen. Må man sige, for nylig KNR meldte radioen om, at blandt 23 grønlandske medicinstuderende, der havde 22 allerede besluttet sig for at vende hjem. Altså, jeg er vendt hjem, en masse af mine venner er vendt hjem, Palle er vendt hjem. Så galt står det altså heller ikke til i forhold til, at folk bliver væk eller ikke kommer tilbage. Men det er klart, der er en masse grønlandske veluddannede i Danmark, og der har Nordatlantisk Gruppe lavet en undersøgelse omkring, hvor mange grønlændere der er i Danmark. Og af den undersøgelse har vi også kunne se, hvor mange eller hvem der har hvilke uddannelser. Og det er noget, man skal følge op på, og det er noget, vi skal finde ud af, hvordan får vi de mennesker interesseret i at komme hjem. Ellen, du har. Ja, altså fra DSUD, der ved vi allerede, hvad det er for nogle ting, der kræves for, at folk de vender hjem. Gennem det arbejde, som vi har ført i Folketinget, der har vi jo også gennem den kontakt, vi har haft til det grønlandske huse, haft mulighed for at tale med folk. Hvad er det, der gør, at de bliver i Danmark, bliver boende i Danmark? Jamen det er jo netop de sociale forhold, skoleforholdene, sundhedsvæsenet, alle de her ting, bliver man først og fremmest nødt til at rette op på her i Grønland, for at gøre det tiltalende for folk, der har taget en langvarig uddannelse og vende hjem. Hvis det er, at skolen ikke fungerer, at deres børn ikke kan få en ordentlig folkeskole, og hvis det er, at der ikke er daginstitutionspladser, og hvis det er, at sundhedsvæsenet ikke fungerer, hvis det er, at man har handicappede børn, eller står i en situation, hvor man har nogle særbehov, jamen, så bliver man nødt til at rette op på de her ting. Så det ved vi udmærket godt fra DSUD allerede på nuværende tidspunkt, og det er det, vi hele tiden arbejder med i Landstinget. Så derfor er der behov for, at både Landstinget og Folketingsmedlemmerne har et tæt samarbejde, og at man ligesom kan fungere som det forlængede arm. Palle? Ja, nu kommer Ellen ind på mange af de ting, som jeg ville have vendt på. Men jeg kunne godt tænke mig at vente lidt om og sige, nu har den nordatlantiske gruppe fundet ud af, hvor mange der er i Danmark, som ikke vender tilbage. Det kan der være mange årsager til, men det kunne være sjovt at høre dem, som har siddet på regeringsmagten i så mange år, om de er villige til at ændre på de ting, der skal ændres i det her samfund, så folk har lyst til at vende hjem. De siger samstemmende, det er et korrupt system, vi har heroppe, det er præget af nepotisme og pamperi. Er Siumut villige til at gøre det ypperste for at komme det til livs, ergo og fralægge sig magten? Fordi det er Siumuts skyld, at de vender tilbage. Når der er landstingsvalg. Og men Ingmar, du får en kort kommentar til den her, og så begynder der at være trippen her i studiet. Så. Selvfølgelig. Vi skal finde ud af, hvad der skal til for at få folk op. Men vi må også meget gerne gøre folk opmærksom på, at det bliver altså først bedre, når de selv er med til at tage et ansvar, at de kommer op og forbedrer tingene med deres gode uddannelser, samtidig med, at de kender samfundet. Det skal de også vide, og det er der altså mange, der kommer til at glemme en gang imellem. Kommentaren fra Ingmar Kleist, og så skal jeg minde om, at klokken nu er ved at være 20.30, og det er det tidspunkt, hvorfra I kan begynde at ringe ind på telefonnummer 36 16 66, hvis I gerne vil stille spørgsmål til kandidaterne, som altså fortsætter i radioen om små 3 kvarter i programmet Spørg kandidaterne, hvor jeres spørgsmål vil give videre. Det er altså telefonnummer 36 16 66, man kan ringe ind på. Det kan man fra nu og den næste halve time frem. Og jeg skal igen minde om, at ligesom udsendelsen her, så er radioprogrammet i aften på dansk, mens der følger Spørg kandidaterne på grønlandsk i morgen. Og som I måske bemærker, så har vi gang i en lille udskiftning, og de nye kandidater, de begynder at finde deres vej ind. Og mens de gør det, Palle, så kan vi jo gå videre til vores næste emne, vores næste overskrift, som hedder selvstyre eller selvstændighed. I jeres valgvideo, der gør du en del ud af at sige, at selvstyre ja tak, selvstændighed på sigt ja tak, men det skal ske i et tempo, hvor vi har råd til det. Kan du kort uddybe, hvad du mener med det? Jeg kan både gøre det kort, jeg kan også gøre det langt. Altså, jeg vil gøre det så præcist, jeg kan. Det vi siger, det er, at når man snakker selvstyre, det betyder, at vi hjemtager flere af de områder, som vi ikke har ansvar for i dag, herunder for eksempel justitsområdet. Der er det, vi siger, at hvis vi skal hjemtage så omkostningstunge områder,
så er vi nødt til at have råd til dem, inden vi hjemtager dem. Så vi ikke bare hjemtager noget, der er forsømt, som vi så med boligområdet og sundhedsområdet og uddannelsesområdet. Det er meget, meget vigtigt, at tingene hænger sådan sammen, så vi ikke bliver snydt. Vi vil ikke bare hjemtage alt for enhver pris, fordi så betyder det nemlig, at levestandarden i Grønland vil falde, fordi der ikke er råd til at levere den borgerservice, vi har i dag. Og det er ikke kun demokraterne, der mener det, fordi som en HS-analyse viste, så var det 80% af befolkningen, der ikke vil have for eksempel selvstændighed, hvis de gik ud over levestandarden. 80%, det er altså en stor del af befolkningen, og det er alle politikere altså nødt til at respektere. Vi har fået nye gæster i studiet, og inden vi kommer til svarene her, en af dem, det er Jensine Bertelsen fra Adasut. Også i jeres valgvideo, der kan man høre Adasut sige, at man skal være parat til at hjemtage de her opgaver. Hvad vil det sige? Jamen det vil sige, altså vi er det eneste parti i Grønland, der opererer på et meget, meget sagligt og forsigtigt grundlag. Tingene skal behandles med omhu. Vi har set demokraternes valgoplæg, det går ind for selvstændighed, men vi fra Adasut tager et skridt ad gangen. Og det er ensbetydende med, at det opgaver, som skal hjemføres, det kan tage tid. Vi skal være realistiske og indse, at det ressourcer, vi har behov for at hjemtage opgaverne, både menneskelige ressourcer og økonomiske ressourcer, det skal være til stede. Forudsætningen for, at vi kan overtage områderne, skal være til stede. Også velkommen til Lars Emil Johansen, Siumut. Tak skal du have. Nu hører vi heroverfra, at det kan godt tage god tid med selvstændighed. Det er ikke det indtryk, man får, når man ser Siumuts valgvideo. I jeres valgvideo, der siger du blandt andet, nu skal jeg lige se, hvor der er skrevet det henne. Det har jeg her. I jeres valgvideo, der siger du, at Danmark i øjeblikket, på grund af den her selvstændighedsfølelse, der er i Grønland, der forsøger Danmark at skabe splid i Grønland. Kan du forklare, hvad du mener med det? Jeg mener, der er nogen, der gør det med fuld overlæg, fordi det er ikke helt tilfældigt, at de ting sker i øjeblikket. Altså mediestormen vedrørende Grønland og mistænkeliggørelse om, hvad der sker i Grønland, og påstand om korruption og påstand om det ene og det andet. Altså korruption er en meget alvorlig ting. Det skal man jo ikke bare sådan slynge ud, Palle. Man skal anmelde folk, som man mistænker for at have en korruption. Jeg mener, at jeg skal lige sige, at det der tempo, man arbejder med, hvis jeg lige må kommentere det i forlængelse af med selvstændighed. Selvfølgelig skal det gøres i en tempo, der gør, at vi har råd til det. Og selvfølgelig skal vi da arbejde for, at levestandarden naturligvis ikke skal falde, i og med, at vi indfører selvstændighed. Men for at kunne gøre det, der skal vi altså lige sikre, at der er rådighed over vores rigdom i Grønland. Det er der jo ikke engang i øjeblikket. Vi har ikke engang ejendomsretten over det. Hvordan pokker kan vi så nogensinde få råd til at blive selvstændige, hvis vi ikke har ejendomsret? Det er derfor, vi arbejder for at etablere dette selvstyre, som kan blive en ny forberedelsesstadie til næste skridt. Men jeg er enig med Jensine Bertelsen. Et skridt ad gangen, og næste skridt er selvstyre. Vi har også fået besøg af IA's Josef Motzfeldt. Velkommen til dig også. Tak. Selvstyre efterhånden, som vi har råd til det, eller hjemtagelse af områder efterhånden, som vi har råd til det. Hvordan ser IA på det? Altså, det er et emne, som har meget stor betydning for befolkningen, for hele befolkningen, og derfor er det af afgørende betydning, at der gøres indsats for at få et fodslag til folkevalgte og befolkningen imellem. Og vi i IA er opsat på at gøre en indsats for at gøre enigheden stærkere, at gøre os stærkere ved at opnå enighed mellem befolkningsgrupperne i dette land. Og jeg vil også gerne sige til demokraternes repræsentant her, at naturligvis koster det vilje og knofedt for at opnå status som her i eget hus, som så meget andet i livet, som for eksempel for at få en uddannelse, for at stifte familie og alt det der. Det koster knofedt og indsats, og det er indsatsen, som jeg mener, vi folkevalgte har en forpligtelse for at gøre en stor indsats for at gøre det begribeligt for alle her i dette land. Jamen, jeg er nødt til lige at bringe en lille rettelse. Jeg er selvfølgelig glad for, at Jensine hun har set vores, synes jeg selv, glimrende valgvideo. Men det er så også vigtigt at høre efter, hvad der bliver sagt. Fordi det, jeg siger til allersidst, det er netop, at fra demokraternes side vil vi lade det være en glæde at være op til den grønlandske befolkning
at bestemme, om vi skal være selvstændige eller ej. Fordi det skal ikke være politikerne, der bestemmer det. Det skal være befolkningen, der bestemmer det, således at de svageste også skal følge med, i stedet for at det er bare dem, der er ressourcestærke, der sidder i billigt anskaffede boliger, og så siger, nu er vi klar til at være selvstændige. Men der er vel ikke nogen, der går imod, at det skal ske ved en folkeafstemning, jo? Nej, det håber jeg da så sandelig ikke. Og som Josef Mossel var inde på før, at det kræver vilje og så videre at gøre sig klar til selvstyre. Og det er netop den vilje, som demokraterne konstant udviser. Det er også derfor, vi kæmper så hårdt for, at for eksempel det her lands finanslov ikke kommer med et dundrende underskud, som de andre de ønsker. Fordi ellers så kan vi altså ikke bevise over for en grønlandsk befolkning, at vi er i stand til at skabe det økonomiske råderum, som kan give selvstyre og som på sigt kan give selvstændighed. Jensine? Forudsætningen for, at vi er økonomisk selvborgende, når vi træder ind i et selvstyre. Det er jo ikke, at drømmen om fundet af olie og diamanter og guld og, jeg var ved at sige, grønne skove. Nej, det er en meget, meget hård prioritering i landet. Altså, vi tror på fra Atassut, at den bånd, der er mellem Grønland og Danmark, vitterligt ikke kun er pengespørgsmål. Vi har levet sammen med Danmark i mere end 300 år. Altså, når de snakker selvstyre, når de snakker selvstændighed, de andre partier, så snakker de om penge og økonomisk formåen og alt det der. Men det er altså ikke kun det, der er båndet mellem Grønland og Danmark. Og det er forskel mellem Atassut og de øvrige partier. Vi kan se store potentialer i at blive ved med at samarbejde med Danmark. Sådan er det. Lars Emil, er Danmark bare en penge... leverandør til Grønland, som skal skiftes ud, når der kommer penge andre steder fra? Nej, det er det jo ikke. Altså, jeg synes, det er en utrolig afskåret måde at betragte vores hidtidige fællesskab på. Det er bare at gøre det op i penge. Det er ikke måden at gøre det på. Det er ikke en grønlandsk måde at gøre det på. Jeg synes, der er mange andre værdier. Der er familiebånd, og der er kulturelle bånd. Jeg vil godt lige sige, at selvstændighed er op til folket naturligvis, Palle. Og det er der også det, der står i selvstyreloven, som vi har siddet og kæmpet for og udforme, og som kommer til folkeafstemning. Naturligvis. Jeg vil også gerne lige sige, jeg ser hverken i billige anskaffede boliger, eller ansvarligt for dundrende underskud i nogen finanslov. Der er ikke nogen finanslov med dundrende underskud. På indeværende tidspunkt er jo ikke nogen finanslov færdig, og det behøver slet ikke være dundrende underskud. Jeg vil gerne sige, at jeg synes, vi skal gøre det på en pæn og ordentlig måde, og ansvarlig måde, i stedet for sådan at slynge ud med beskyldninger over for hinanden, og sige, at vi er midt i en meget, meget spændende periode i Grønland. Vi står i en situation, hvor Grønland inden for overskuelig årrække kan blive økonomisk selvbærende. Opgaven består så i at prøve at finde ud af, hvordan vi kan gøre det. Den enighed, som Duse omtalte lige før, og som har været Grønlands styrke i Selvstyrekommissionen, den må vi altså omsætte til Grønland, ikke bare når vi forhandler med Danmark, men også internt, når vi udformer vores fremtid. Jeg mener, at selvstændighed skal ikke være en partipolitisk kastebold. Selvstændighed skal være folkets projekt, og ikke bare sådan, som man tager frem, når man ønsker at lige drille hinanden. Nu nævnte du til at starte med selv de her bånd, som der er mellem Danmark og Grønland. Det får man til at tænke på i sidste uge i radioavisen. Der sagde du, at Danmark er ikke til at stole på. Danmark er ikke vores ven. Er det din beskrivelse af de bånd, der er imellem Grønland og Danmark? Jeg sagde, at nu så jeg det igen. At Danmark hænger Grønland ud på den her måde. Vi skriver en del af virkeligheden. Ja, det skal lige siges, at det, der skete, var en journalist, der ringede dig op og spurgte på efter din reaktion på filmen Flugten til Grønland. Ja, og det er det, jeg forsøger at sådan forklare. Altså, jeg reagerer på den der udsendelse og siger, at det er ikke Danmark som ven, der præsenterer Grønland her. Jeg synes, jeg havde også Anne Wibels film i Nethinden, da jeg sagde det, at jeg er meget svært ved at stole på danske mediers vilje og måske også evne til at beskrive den grønlandske virkelighed på en anden, en ensidig og skandale præget måde. Så når du sagde, at Danmark ikke er til at stole på, og Danmark ikke skal betragtes som en ven, så mente du i virkeligheden Danmarks medier? Nå, altså, jeg har talt om, følelser er jo noget, der rækker over et bredt spektrum. Jeg er formentlig den eneste politiker,
der har stået i Folketinget, den eneste grønlandske folketingspolitiker, der har stået i Folketingets talerstol og talt om selvstændighed og kærlighed. Kærlighed og selvstændighed. Altså det er muligt at bevare kærligheden mellem vores folk. Det vi skal afskaffe, det er, at vi generer hinanden, og vi frarøver hinanden friheden. Det er muligt at gøre det, men altså, i stedet for at hænge os ud i enkelte udsendelser eller enkelte reaktioner, så synes jeg, at vi skal prøve at se det over en helhed og sige, hvad ønsker vi beholde af de værdier, som vi har skabt sammen i snart 300 år. Om kæreste venner, altså skeptikerne mod selvstyre, eller selvstændighed og selvstyre, ønsker gerne at få det til at se ud, som om det er en forfærdelig situation, befolkningen og landet kommer til at stå i, som om Grønland, når vi får selvstyre, at vi kommer til at stå alene i verden. Tværtimod, altså anerkendelse som et folk, betyder, at vi på den måde kan møde Danmark og alle andre nationer ude i verden på ligeværdige vilkår. Og jeg har da som landsstyremedlem for udenrigsanliggender bestræbt mig på at skabe så meget netværk som muligt ude i den store verden, både inden for EU, inden for tidligere EU-kolonier, inden for Nordisk Råd, inden for handelsorganisationen WTO og inden for FN. Det betyder, et af de vigtigste forberedelsesemner, som jeg mener er at koncentrere sig om, det er at på vej til selvstyre, at skabe et netværk i verden, så meget som overhovedet muligt, så vi virkelig er med i et netværk i verdenssamfundet. Og jeg er da fortrøstningsfuld, så meget velvilje jeg har mødt som repræsentant for Grønland ude i den store verden. At selvstyre og selvstændighed betyder anerkendelse som et folk, således at vi kan møde alle andre på ligeværdige vilkår. Jensine? Ja, altså samtlige partier i Grønland formoder jeg stadigvæk er enige om, at det næste skridt, det er selvstyre. Det skal der ikke herske tvivl om. Men jeg er da glad for at høre, at Inuit Ataqatigiit alligevel vil i Folketinget, at de kan se fornuften i at arbejde i Folketinget, fordi tredje valg i træk, de siger, nu er de slut med folketingsarbejde. Så det er da godt at høre, at de alligevel kan se fornuften i det her. Men altså, den udsendelse, der har skabt så store røre, både i det grønlandske, men også i det danske samfund. Altså, de fortjener ros, fordi at, ja, selvfølgelig, vi ser mange videoer og udsendelser om flotte isbjerge, der falder ned. Men altså, når vi ser realistiske billeder af, hvordan livet nu engang er i Grønland, altså, så skal det jo ikke generalisere, som om det er Danmark, der har en dagsorden, at den danske folketing eller regering for den sags skyld har en dagsorden for at svine Grønland til. Tværtimod, altså vi skal forholde os til det ting, som bliver vist, og vi skal på meget, meget realistisk måde arbejde internt i Grønland, men også i Folketinget. Det er det, vi fra DASUT vil. Vi vil i dialog med de forskellige danske partier, og ikke blot binde os til en lille gruppe, som nærmest er handlingslamme ud over de ting, man kan finde på at lave udenom Folketinget. Men nok om udsendelsen og tilbage til selvstyret. Et selvstyre, som vi har råd til, bliver der sagt. Og det er der sådan set rimelig enighed om. Hvordan kommer sådan et til at foregå helt konkret, når nu I skal sidde i Folketinget og snakke om for eksempel hjemtagelse af justitsvæsen, som er et af de helt dyre områder. Hvem skal så betale for det, Lars? Det skal Grønland selv. Det er jo en del af det forlig, der er på vej, eller der allerede er indgået i selve Selvstyrekommissionens arbejdsgruppe vedrørende økonomi, men ikke konfirmeret i Selvstyrekommissionen, fordi så blev valget udskrevet. Kompromiset går på, at Grønland beholder indtægterne fra undergrunden, når vi har betalt, om vi så må sige, bloktilskuddet af, så er det Grønlands ejendom, det indtægter, der kommer. Til gengæld, så er prisen så værre. Nå, det er rigtigt, Palle, ikke? Altså, det er rigtigt, altså det første 75 millioner og 50%, men når vi har høvlet hele bloktilskuddet ned, så er det Grønlands ejendom, og så skal vi forhandle. Men Lars Emil, de penge er der jo ikke nu. Jeg vil gerne lige nævne
når du nu spørger på den, så har aftalen så været, at Grønland så til gengæld betaler for eksempel justitsvæsen, retsvæsen, når man overtager det. Så må man så vente, til man har de penge. Så enkelt er det. Ja, men altså, nu bliver jeg så desværre nødt til at rette på et af de medlemmer, som rent faktisk har siddet i Selvstyrekommissionen, og egentlig burde vide, hvad det var for nogle tal og virkeligheder, der er, de nået frem til. Fordi virkeligheden er, at de første 75 millioner kroner, man skaber af overskud fra den danske, eller fra den grønlandske undergrund, de skal tilgå den grønlandske landskasse. Derefter så deler man det næste overskud 50-50. Og når man så har nået op på de 6,4 milliarder, sådan, så der er 3,2 milliarder til Danmark, 3,2 til Grønland, så forhandler man igen om, hvad der så skal ske. Det er ikke noget med, at så er undergrunden vores, og så forhandler vi. Nej, det er stadig rigsfællesskabets undergrund, og det er der, man skal ud og forhandle. Men så langt behøver man slet ikke at vente, hvis der man vil hjemtage. Det er svært ved at høre forskel på de to ting. Han siger, at undergrunden er vores. Det er stadig rigsfællesskabets, og så skal man forhandle. Men man kan allerede nu skabe et økonomisk råderum til at hjemtage justitsvæsenet. Vi har jo tilbudt Grønlands Landsstyre 1 milliard kroner i finanslovsforhandlingerne. Den milliard kan være med til at finansiere for eksempel en hjemtagelse af justitsområdet. Så det er muligt, hvis man har en politisk vilje i Grønland til at skabe det økonomiske råderum. Den vilje har de bare ikke vist endnu. Men jeg glæder mig til at se det. Josef Motzfeldt, skal Livland spændes ind for at hjemtage nogle af de her områder? Nå, altså, at opnå en selvstyre og siden eventuelt selvstændighed betyder jo, at vi skal ofre noget. Altså, jeg vil gerne fremdrage et eksempel med Island, som også er et tidligere koloni under Danmark. Island var med i stændeforsamlingerne fra 1845 til 1849. Det er faktisk den eneste gang, islandske politikere har været repræsenteret i danske forsamlinger. Så fik Island hjemmestyre i 1904. Fra 1904 til 1919, der havde det hjemmestyre, og fra 1919 blev det faktisk selvstændige. Det eneste, det havde fælles med Danmark, er, at det havde fælles konge. Og det er faktisk det, vi faktisk er på vej til med den forhandlingsresultat, som Selvstyrekommissionen har opnået. Og jeg vil da også gerne sige, at altså når Jens Hele Bertelsen igen fremdrager eksempel med, at nu er IA igen ude med, at vi nok er på vej ud af Folketinget. Jeg vil da gerne understrege, at Grønland har da været udsat for en helt lille overraskelse fra den danske regerings side, og derfor er det absolut ikke for tidligt at begynde at drøfte, hvad vi er på vej til. Ønsker vi kræfterne, de politiske kræfter koncentreret her i Grønland, uden at være repræsenteret i et andet lands parlament? Det synes jeg, det er et relevant emne, uanset om det sker om 4 år, eller om det sker om 15 år. Vi er da nødt til at forberede os på, at det er den vej, det går, udviklingen går. Lars Emil, du sad og... Nu var det der lille uenighed omkring, hvad Selvstyrekommissionens arbejde består i. Altså, det skal der være tilgivet dig, Palle, at du ikke er sådan meget præcis informeret om, hvad der sker, fordi kommissionens arbejde endnu ikke er forelagt, hverken for Landstinget eller Folketinget. Men det vi nu er frem til, da valget blev udskrevet, det tegnede til, at Grønland fik rådighed over indtægter, altså indtægter fra Grønlands undergrund, tilfalder Grønlands selvstyre, når bloktilskuddet er hyldet ned. Det er rigtigt. Fremgangsmål er 75 millioner og 50-50, men når bloktilskuddet er over, så tilfalder indtægterne Grønlands selvstyre. Og så er det rigtigt. Så er der også et punkt, der siger, herefter skal man så forhandle om, hvorvidt Danmark skal have en andel af det. Og der mener jeg, at det er en interessant punkt i virkeligheden at diskutere, fordi jeg synes personligt, at Danmark bør have en andel af de penge derudover. For eksempel i samme procentdel, som Danmarks bloktilskud til Grønland udgør i forhold til Danmarks bruttonationalprodukt. Altså samme procentdel bør vi altså aflevere til Danmark i en årrække, hvorvidt det skal være de 4 år, som Poul Nyrup sagde, det skal være efter selvstændighed, eller hvorvidt det skal være længere periode. Det er en anden sag. Men for eksempel til at finansiere fælles projekter, for eksempel gøre trafikken billigere mellem vores lande. Altså, det er jo udenrigspriser, vi har med at gøre samtidig med, at vi taler om det rigsfællesskab. Eller andre områder, for eksempel udnyttelse af, der anvendelse af danske uddannelsesinstitutioner, også efter selvstændighed, kunne man jo også tale om, at en del af de penge kunne gå til. Men altså, samme procentdel i forhold til Grønlands BNP til Danmark, som
bloktilskud udgør i forhold til dansk BNP. Jeg vil godt lige hurtigt runde den her debat af med at spørge, den selvstyreaftale, som mere eller mindre ligger klar, kommer den igennem efter et valg? Jeg tror det, fordi der har selvfølgelig med mindre at Søren Espersens parti får en så afgørende betydning for hele den borgerlige side i Danmark, at han i virkeligheden kan blokere. Men altså både Socialdemokraterne og Venstre og Konservative og Radikale Venstre og alle grønlandske partier er enige om det stadig, som de står i nu. Jensine? Kortere kan det ikke siges enig. Josef Motz? Altså, gensidig forpligtelse mellem Danmark og Grønland, det er faktisk det, den nordatlantiske gruppe blandt andet har indgået i sin aftale for samarbejdet, for at få udbygget det positive forhold mellem Danmark, Grønland og Færøerne som ligeværdige parter, nationer, og dermed ikke sagt, at det kun er Danmark, der skal give os noget. Vi har da her fra Grønland hulens masse ting, som vi kan tilbyde, som vi kan hjælpe den kommende danske regering med, og i Folketinget, eksempelvis inden for klimaforskning og 2009 topmødet omkring klima i København, der har Grønland der en hel del ting, som vi kan hjælpe den kommende danske regering med at få fyldt på omkring klimaændringernes konsekvenser. Palle Christiansen, du skal også lige have lov at svare, hvis demokraterne sidder i Folketinget, bliver det så også en demokrat, der stemmer for den selvstyreaftale, som er på vej? Den selvstyreaftale, som Per Bertelsen har været med til på vegne af demokraterne og forhandle igennem, den vil vi selvfølgelig stå ved, når vi også kommer i Folketinget. Og en anden ting, vi også vil være meget opmærksom på, når vi kommer i Folketinget, det er de nye forhandlinger, der er med hensyn til overskuddet fra dansk olie og naturgas, det de udvinder fra Nordsøen. Det skal til nye forhandlinger. Det er også en del af den danske undergrund, så længe vi er en del af et rigsfællesskab. Og kommer der flere milliarder i den danske statskasse, så skal der også flere penge til Grønland. Så ja, en meget lille kort bemærkning til Josef Motzfeldt fra Inuit Ataqatigiit. Altså, der skal ikke herske tvivl om, at der er forskel på den nordatlantiske gruppe og Grønlands arbejde for selvstyre. Altså, den nordatlantiske gruppe har adskillige gange vist sin egen dagsorden. Det vil løsrive Grønland fra Danmark, og altså det er jo ikke det, Grønland arbejder for. Vi skal lytte til den grønlandske befolkning om, hvad for nogle skridt, der skal tages. Så at romantisere den nordatlantiske gruppe, det må være slut nu. Den her debat er også mere eller mindre slut nu, men udover at samarbejde mellem Danmark og Grønland, så er der også noget, der hedder Thulebasen, og IA siger i jeres valgvideo, at en ting, der i hvert fald ikke må ske, det er, at Thulebasen bliver en del af en oprustning i den kommende verden. Hvad skal der så ske med Thulebasen? Altså, der er allerede indgået en fornyet aftale mellem USA, Danmark og Grønland omkring benyttelsen af Thulebasen, Pituffik, hvor modernisering af hele det EDB-system, der eksisterer på radarsystemet, som er fra 70'erne, at det bliver erstattet med noget nyt. Men herudover indeholder aftalen også, at ønsker USA at benytte radaren til missilforsvarssystemet, forudsætter det en fornyet ansøgning, som skal gennemgå en godkendelsesprocedure både i det danske Folketing og i Landstinget her, hvor ligesom det skete forud for ILO-aftalen. Det vil altså sige, den pressemeddelelse, som landsstyret udsendte i 19. november 1999, gik på, at Thulebasens radarsystem, eller radaren i Pituffik, ikke skal indgå, eller skal forværre verdensfredens nuværende situation. Og den fastholder Grønland fortsat, indtil der eventuelt opstår en ny situation, som jeg ikke kan sige sker forløb. Altså fra demokraternes side, der mener vi helt klart, at Thule Airbase, den bør også forblive en gang i fremtiden. Det er sådan, at der er mange arbejdspladser på Thule Airbase, og mange af de arbejdspladser, de betaler A-skat til den grønlandske landskasse, og det er penge, vi har brug for. Derudover så er Thule Airbase også et sted, hvor der er mange praktikpladser for unge, ikke bare i Qaanaaq, men fra hele Nordgrønland, hvis der man ønsker at tage en uddannelse derop. Og med hensyn til, om det skal indgå i et missilforsvar,
Jamen helt ærligt, det er der jo ikke nogen, der ved, om den allerede gør. Fordi det, som der har været fremme, det er jo, at det kunne klare sig alene ved en opgradering af det software, de har deroppe. Så de kunne sådan set have gjort det for mange år siden, og så er det bare nu, man begynder at snakke om det. Så. Jens, hvordan har Atassut det med, at om Thulebasen skulle indgå i et missilforsvar? I jeres valgmateriale, der snakker I jo om, at I vil gå ind, hvad er det, I vil kæmpe for verdensfred? Ja, netop. Det vil vi gøre i kraft af, at vi arbejder sammen med Venstre. Og med hensyn til Thulebasen, altså Palle Christiansen bør vide, at amerikanerne først skal søge om tilladelse til at benytte sig af Thule-radaren. Jeg synes ikke, at vi på nogen måde har ret til at mistænkeliggøre, om noget allerede er trådt i kraft. Det synes jeg er lidt ved siden af. Men altså, en ting er helt klar. Thulebasen er der for at blive, så længe den amerikanske regering mener, at det strategisk er vigtigt, at Thulebasen er der. Der har været tale om, at den skulle nedgraderes, eller hvad der skulle ske med den fremover, men den amerikanske regering har tilkendegivet, at de er meget interesseret i, fordi den har en placering, som er meget enestående. Så det behøver vi ikke at være bange for, og vi behøver ikke at være bange for, at amerikanerne nok skal komme til os og spørge os, fordi det er villige til. Det har vist igennem den proces, der har været i moderniseringen af 51-aftalen, at det vitterligt, at de kunne bare have gjort det, men de gjorde det ikke. Altså, de gennemførte ikke noget uden at spørge Grønland, og det synes jeg, det er værd at lægge mærke til. Og nu har vi altså nogle meget gode og klare aftaler uden om missilforsvaret, eller uden om opgradering af Thule-radaren, økonomiske aftaler med USA. Den borgerlige side i Grønland er lidt uenige om Thule, det kan man da tydeligt høre. Thule betyder meget til Grønlands udvikling hen mod selvstændighed. Det er et meget vigtigt brik i Grønlands udenrigs- og sikkerhedspolitiske udvikling, og derfor skal vi sætte meget stor pris på dens betydning i Grønland. Man kunne sagtens forestille sig, at Grønland forhandler med USA om Thulebasen. Jeg vil sige, at hvis jeg siger, at Keflavik gjorde Island selvstændig, der vil det illustrere i sig selv, at hvad Thule-base kan også komme til at betyde. Ikke for romantiseren i en sine. Altså et arbejde for selvstændighed er absolut ikke nogen romantiseren. Det der er i virkelighed. Alt andet vil det være dybt uansvarligt, fordi så byggede man sin fremtid på en fortsat afhængighed af andres hjælp. Og så kan man mene, hvad man vil om den nordatlantiske gruppe. Og det er der jo også nogen, der gør. Og jeg skal da ikke sige, at den nordatlantiske gruppe er en ufejlbarlig enhed. Og det kan formentlig også gøres bedre, men der er bare ikke nogen, der har gjort det bedre. Den model, som I vil arbejde på, den har vi andre prøvet. Den har de andre partier prøvet. Altså, Atassut medlem har engang tidligere forsvundet i Venstre, og vores egen medlem har forsvundet i Socialdemokraterne. Og det med at være en del af de danske gruppe, det er afprøvet. Og nu er den nordatlantiske gruppe i hvert fald den helt mindst strenge ordning, vi nogensinde har prøvet. Og det bliver faktisk sidste ord. Desværre så hurtigt kan en time gå. Vi vil slippe kandidaterne herfra, men det er kun for at give dem videre til Peter Damborg, som sidder i et radiostudie, hvor kandidaterne de vil svare på spørgsmål fra seere og fra lyttere. Du kan høre programmet, der hedder Spørg kandidaterne, i radioen fra om et øjeblik, helt præcis kl. 21.15 og så en time frem. Husk også, at valgkampen fortsætter. Der er vælgermøde på søndag i Minihallen ved GU her i Nuuk. Det bliver transmitteret direkte på tv. Det er fra 14 til 16 på dansk og fra 20 til 22.30 på grønlandsk. Der vil kandidaterne sidde klar og svare på spørgsmål. Og husk selvfølgelig også den vigtigste dag, som jo er på tirsdag, hvor vi alle sammen skal ud og fejre demokratiet ved at sætte vores kryds på stemmesedlen. Ha' et rigtig godt valg. Tak for i aften.